Hej Mette, jeg hedder Thomas. Jeg er 26 år, og jeg kommer fra Blokhus i Nordjylland. Jeg fandt dig sidste uge på YouTube, hvilket har været guld værd for mig. Jeg har døjet meget med angst, med stress, rigtig dårlig selvværd. Og så har jeg for et halvt år siden, fundet en rigtig sød kæreste, der så har anbefalet mig at prøve noget hypnoser. Og diverse ting og sager. Det har jeg så prøvet at søge på YouTube. Noget bedre end andre, vil jeg sige. Nogle hypnoser eller hypnotisører kan irritere mig mere, end de kan hjælpe mig, vil jeg sige. Men der var det rigtig, rigtig godt, jeg fandt dig, fordi din tilgang til mig på, din måde at snakke på, din måde at arbejde på, det var virkelig noget, der gjorde, at jeg følte, at jeg kunne stole på dig, troede på dig. Og ja, det har, du har været en sand ven i den sidste uge tid, jeg har kendt dig. Jeg bruger dig dagligt, jeg har været i trance hver dag hele ugen. Altså, nu har jeg ikke været i trance hele tiden, jeg har haft en times trance om dagen. Det har været rigtig dejligt. Man kan næsten se på mig, min selvtid og mit selvværd, det er sten. Jeg er meget gladere, det er dejligt at kan finde ro en gang imellem, når man har gået de sidste 10-15 år. Daglige problemer og det hele, så er det bare, det er guld værd. Jeg kan stærkt anbefale dig for andre, der måske kunne have de samme problemer, som jeg har. Så ja, tusind tak, Mette. Jeg er glad for at kende dig. Du kan også få fri adgang til alle mine online hypnoseterapier. På min hypnosestreaming-tjeneste får du fri adgang til over 300 hypnosefiler til både voksne og børn. Du lytter fra din telefon, iPad eller computer. Gå ind på hypnostreaming.dk og vælg en gratis pakke eller en pakke til 99 kroner.